Så jeg tager bare velkommen til. I dag der vil jeg gerne lave en video om min server. IP'en er nede i description. Som I kan se, så det her spawner, og der er reglerne. Warp Raid og Warp Real. Okay, lad mig lige læse reglerne op for jer. Grief is allowed, no spamming, no adventures, no ask for up, raid, items, no mods, hacks, no race og sexet et eller andet. Nå. Respekter alle players. Ja. Yeah. Og så har vi så nogle kits her. Den her, den giver det her. Den her, den giver det her. Og den her, det giver det her. Jeg ved ikke, om det giver mere. Nej, det gør det ikke. Det er egentlig godt nok. Og så er der en gold shop, hvor Brian, han sælger for 25 guldbar. Så sælger han en jernøks med udødelighed 3, held 3 og effektivitet IV. Og ja, Barry, han sælger for 25 guldbar, så sælger han en blaze-stav for fordriv IV, udødelighed, lige meget 3, ildbeskyttelse 1, IV, tilbageslag i 2, plyndring 3 og ildspekt 2. Og Bob, han sælger for 64 guldbar, så sælger han et diamondsværd med udødelighed 3, fordriv IV, ildbeskyttelse IV, tilbageslag 2, plyndring 3 og ildrespekt 2. Ja, det gør de. Og så har vi fundet bare lidt, pyntet lidt op til jul. Bare lidt. Og så har vi så en rank væg her, hvor vi starter med owneren her. Et eller andet bad boy. Owneren Nikolaj 954. Det er mig. Det er ham. Okay, hørt admin. Der søger vi. Og Ras Lund, han er admin. Og det er Malte Bybær også. Og hvis I gerne vil... Hvis I gerne vil ansøge om at blive admin, hovedadmin, eller moderator, eller testmoderator, så skal I klikke på det skilt, højreklik, tag en bog, og skriv, hvad I gerne vil være. Altså sådan her. For eksempel, jeg vil gerne være admin. Og så skriver jeg jeres navn. Nikolaj. Eller jeg hedder Nikolaj. Mit in-game navn. In-game navn er Mik 2908. Og så skal I måske, hvis I vil, vil du sætte en enchanting table i spawn? Nej. Jeg sætter den bare lige her i. Sådan der. Okay. Og så skriver I bare, hvad I kan med plugins og sådan noget. Og så løber I så herud igen. Og tager et kit eller et warp. Og jeg har allerede læst reglerne. Enten går ud i kit PvP, altså bare PvP. Ellers så kan I også godt gå ned i vores Go into the Christmas City. Herind ud. Og de her 2 tosser, de nok løber rundt ved jer. De er faktisk offline, det er ret sygt. Eller... Nej, de er sgu online. Nå, men det er ikke dem. Det ved jeg i hvert fald. For ellers så kunne jeg flakre. Jeg kan stå der og dernede. Lad mig lige se. Der. Og der. Nu ser jeg, jeg kan få dem på samme tid. Sådan. Ja, jeg fik det på video. Og så går I herud,
og kigger på de flotte statuer. Nej, det her det er ikke Wilderness. Jeg tror ikke, I kan smadre. Og så ser I på de flotte statuer. Please, ikke smadre noget. Flotte statuer, og jeg har været derinde. Og ellers så går I bare ud i marken, eller så går I Warp Raid først. Det, eksisterer ikke mere. Og det gør Warp World heller ikke. Så kan jeg lige så godt slette dem der. Bare glem alle dem, de skilte. Men så vil du sætte ind i sjovt. 2 sekunder. Hvad hedder han? Den her. 2 sek. Men så går I bare ud i marken, og så bygger det fedt faction. Og moderatorer, de må ikke lave en faction med members i. Fordi de kan bare snyde med blok, så det er bare snyd. Jeg håber, I nyder den her video, og jeg håber, I giver et like. Og hvis I er mega søde, subscribe. Og jeg håber, vi ses i næste video. Ej.